Jamen, måske kan vi bare starte med, at folk fortæller om første gang, de var hernede, for eksempel. Første gang? Jeg kan ikke huske første gang, jeg var hernede. Jeg tror, Rasmus skal starte, fordi Rasmus er grunden til, at flere også har været noget, tror jeg. Altså, jo, jeg kan huske første gang, jeg hørte, at du havde fået den, så tænkte jeg, det er mægtigt godt, og hvor vildt er det, at det egentlig kunne lade sig gøre. Og så tænkte jeg, okay, hvor ligger Sankt Peders Stræde egentlig henne? Fordi der er masser af stræder, men altså ideelt sted at få den på, helt vildt. Og så, da jeg kommer ned, så tænkte jeg, okay, var der væsentligt større, end jeg havde regnet med. Og hyggeligt afsted. God beliggenhed. Men altså, hvad skal jeg sige? Til at starte med det, der troede jeg ikke rigtig på det. Men så var den der jo lige pludselig en masse af bøger, og mange der hjalp, så det var helt vildt fedt at vide. Jeg kan faktisk ikke huske, hvornår jeg var her første gang, men altså det er sådan noget, jeg har hørt om den rigtig meget på Facebook og været medlem af gruppen. Det er sådan, jeg kan huske, vi snakkede sammen til en eller anden ord under himlen ting over i Kongens Have. Og så er det sådan noget, jeg har været medlem af Facebook-gruppen og fået alle mulige opdateringer i tid og utid. Så er det bare på et eller andet tidspunkt, hvor jeg tænkte, okay, nu må jeg også lige ned og se den rigtige butik. Jeg tror aldrig, jeg troede på, at den var midlertidig. Jeg måske ingen Rasmus. Jeg har aldrig hørt om en midlertidig butik, som med det samme siger, okay, vi skal bare i den her periode og sådan. Det er en vildt fed dag, altså. Ja. Vi snakker om, sådan, hvordan det er meget op i tidsånden, at noget er midlertidigt, fordi det er så flygtigt, og vores kultur i øjeblikket er så flygtigt, og det er sådan egentlig ikke lige mere moderne, kalder det. Folk laver midlertidige clubs og krisebutikker og sådan noget meget. Ja. Jeg har flere venner, der har gjort det, der laver sådan noget. De stempler det bare ikke sådan. Nej, men det er da fedt bare at komme ud og sige det, som det er. Altså, det er. Så er du ung, det er jo. Jeg er bare så overrasket ung. Jeg var 20, der ville jeg bare ikke lave seriøse ting og starte en anden butik og sådan. Det var det sidste, jeg kunne tænke, så det synes jeg også, det er ret imponerende, det må jeg sige. Så. Well, I mean, the first time when I came here, I was quite surprised, positively, because, you know, this doesn't really, I mean, it is a bookshop, obviously, and books are, like, all over the place, but it's not your conventional bookshop. The first thing that came into my mind was like, wow, there's some kind of a living room atmosphere here, you know, so, but whether if I would read books or not, this is just always a nice place for me to just sit here and, you know, have a little bit of peace of mind and, yeah, just be among really nice, friendly people. Jeg tror, det var, og hvornår var jeg her så første gang? Det var jeg ikke lige ikke den åbne, jeg kommer ned et par dage efter, tror jeg. Men jeg var der til nogle af dine koncerter. Eller noget. 1, 2. Men det er meget hyggeligt. Og vigtigt at se, at der er nogle andre ting, lokalet også skal bruges til. Det var også en god koncert. Ja, det var super fedt. Det skulle de gøre igen. Wow. Okay, ja, nej. Jeg har altid, ved ikke, bøger, tror jeg, hvor Hvis du havde lært en masse om at være boghandler, så havde du sikkert også lært, at det her, det kunne ikke lade sig gøre. Så det ser meget heldigt ud. Ja. Men du har ikke rigtig købt nogle af bøgerne her? Ikke særlig mange. Meget få. Jeg har måske brugt 1000 kroner på at købe bøger eller sådan noget. Ja, fordi det er det eneste nye, du har, det er det der, eller? Jo, men det køber jeg jo heller ikke. Nej. Det er jo blandt andet Christoffers bog, og lige røget op og står det. Der er bare kommission. Jeg synes også, det er meget rart at have et sted, hvor man kan komme, når man har ryddet op i sine bøger derhjemme. Ja. Der er ved at være fyldt hjemme hos mig, altså, når du skal ryddes lidt ud. Altså, jeg bryder mig ikke om at smide bøger ud, det gør man ikke. Jeg har skrevet en bog. Det er med Skam og Melle, ikke den her, som hedder Vindeltrapper af træ i Danmark. Den fandt jeg lige. Sikkert fantastisk læsning. Jeg har i stedet for valgt helt bevidst at skrive en anden bog, som hedder Hovedpersonen, og som lige er udkommet på et lille forlag, der hedder Jorinde og Joringel. Der ligger også et par eksemplarer i vinduet der, og jeg har sådan, for at sige noget på en anden måde, jeg har også flere eksemplarer med i min taske. Hvis jeg lige, før jeg begynder oplæsningen, fordi oplæsningen bare... Så vil jeg læse en, som jeg ikke læser så tit, som hedder Prinsesse. Du siger, du ikke kunne tage øjnene fra mig, da du så mig. Du drikker din kaffe i små mundfugle,
Du sætter dig med benene over kors, du sætter dig med let spredte ben, du fortæller, du rejser meget, du bliver hurtigt rastløs. Forleden mødte du en gammel ven, som du ikke havde set i mange år. Det gik op for dig, at tiden går. Du griner. Den markedsføring, som der har været med, eller det blandede marked, det er ikke kun boghandler, der er bøger med, men du kan gå i Kvickly, og så har de deres helt egen lille væg med alle de nye bøger. Det er jo fucking shit, der står det. Ja, men det er shit, men det er det moderne, og det er igen det eneste folk, de vil have rigtigt. Altså, det er jo kun folk, som der er specificerede mennesker, eller ved, hvad de leder efter, der går ned i en bogbutik. Altså, før i tiden, der var der bogbutikker for noget nyt, men også for noget gammelt. Nu er de bogbutikker, der kører som bogbutikker, de har kun det nye af det nyeste. Og det dør ud, fordi de kan ikke rigtig beholde de gamle ting, for det kan de ikke rigtig få solgt, fordi folk læser ikke lige så mange bøger mere. Og altså, jeg ved, der er noget, der hedder e-bøger og sådan noget, men det gør folk jo heller ikke lige så meget. Nu er der ved at komme den her Kindle, som der er den der til e-bøger og aviser og sådan noget, men det er jo ikke noget, der er særlig mange, der har, vel altså. Og så på det punkt, så gør det også sværere for bøger at overleve. Altså, men der vil altid være æstetikere og nogen, der elsker det. Jeg synes, netboghandler, det er fantastisk, hvis der er et eller andet, man målrettet går efter. Så i stedet for at rende rundt og skulle spørge efter den, og have den bestilt hjem, så kan man med det samme få et overblik over, jamen, hvor har de den og så videre. Det er også fint nok, det har sin plads. Men altså, overraskelsen over at finde et eller andet, som man ikke vidste eksisterede, det kræver næsten en fysisk butik, hvor man kan gå rundt og rode i det. Og det kræver så også, at det er en fysisk butik, der har noget andet end den nyeste Dan Brown. Altså, i bog og idé, der går man ikke ind og finder et eller andet overraskende, man ikke vidste fandtes, fordi der ved man godt, at der er de svenske krimier og en ny kogebog om, hvordan man bruger sin væg på grill.